Den her bil er den helt nye Jeep Compass. Jeep Compass, det er Jeeps første mellemstørrelse SUV. Den måler 4 meter 40 cm i længden, sådan deromkring. Og det er en SUV, og det betyder, at den er altså dybest set ikke beregnet til at køre sådan et sted, som der, hvor jeg holder i øjeblikket. Det her, det er nemlig en grusgrav. Når jeg siger, at den ikke er egentlig beregnet til det, så er det ikke helt rigtigt. Fordi hernede i midterkonsollen, der har jeg mulighed for at låse firehjulstrækket. Jeg har mulighed for at skifte fra en automatikindstilling over en sneindstilling, eller en sandindstilling, eller en mudderindstilling. Og som vejrforholdene er i øjeblikket, ved jeg ikke rigtigt, om jeg skal vælge mudder eller sand, men det er ikke rigtig mudder. Det her, det er en grusgrav, og det har været tørt i meget, meget lang tid, og selvom man kommer lidt vand ud over for i hvert fald at binde støvet en lille smule, så er det altså ret beskedent. Men som I kan se på forruden, så har det altså regnet, ikke særlig meget, men det har regnet en stund, og det vil sige, at det er ikke meget, meget tørt støv, vi kører ud i. Det støver ikke særlig meget, og jeg tror altså, at sandindstillingen er den rigtige. Bilen her er lavet helt igennem rigtigt, fordi når Jeep de laver en SUV, så laver de altså en SUV, som kan lidt mere end en SUV normalt kan. Den har også en 9-trins automatgearkasse. Okay, den findes også med forhjulstræk alene og manuelt gear, men det her, det er sådan en slags ultimativ udgave, kan man næsten kalde det. Altså alene 9-trins automatgearkassen, og så i forbindelse med sådan en firehjulstræk, hvor man kan låse firehjulstrækket, det er ganske, ganske unikt. Men lad os komme i gang med at køre. Ude i motorrummet ligger der en 170 hestes 2 liters dieselmotor, og den yder også et stort drejningsmoment på 380 Nm. Den her bil, den er proppet med udstyr, og jeg gætter på om et øjeblik. Jeg kunne godt tænke mig lige at få en lille smule hjælp, sådan. Men ellers så er der en regnføler, som måler, hvornår at vinduesviskerne skal gå i gang. Altså en rigtig luksus-Jeep, må man sige. Det vi kører ud i her er meget, meget løst. Jeg vil gerne lige prøve at stå stille, fuldstændig stille. Bare for at vise jer, at nu holder vi altså et sted, hvor det er meget løst sand. Okay, en lille smule fugtigt. Haha, der fik vi start. Stop-funktionen, den gik i gang der. Men nu er motoren i gang igen. Og vi kører bare. Og til det trods for, at hjulene i virkeligheden ikke er særlig velegnet til det her. Det er 18 tommer alufælge, den her bil er udstyret med. Med sådan en semi-lavprofildæk. Og det er altså ikke terrændæk på nogen som helst måde. Det er dæk, som egentlig er ideelt til at køre med ude på den almindelige landevej. Det her også ligesom for ligesom at vise jer, selvom jeg drejer meget skarpt, så har jeg altså træk på alle fire hjul og kan komme igennem det her løse underlag. Affjedringen var jeg meget overrasket over her på Jeep Compass. Fordi den er på den ene side forholdsvis stram, selvom man har den store hjulvandring. Bilen har en frihøjde på over 20 cm. Selvom man har den store hjulvandring, så er den alligevel forholdsvis stram. Vi kan godt illustrere den en lille smule her. Det er ret beskedent, hvad den her bil den krænger, når jeg gør sådan her med den. Og egentlig, når man kører på sådan et underlag her, skal affjedringen jo være blød. Men jeg har ikke, i hvert fald under de kørselsforhold her, observeret behovet for at have en decideret blød affjedring. Og det er altså en fordel, for når jeg så kommer ud på landevejen, hvad vi gør om et lille øjeblik, så vil I kunne se, hvor velkørende den her bil den er, også ude på en almindelig landevej, præcis som en SUV skal være. Men har i min opfattelse, efter min opfattelse simpelthen skabt en ideel SUV. En SUV, der virkelig lever op til grundideen i en SUV. Og jeg har lige en bil, som jeg da godt lige ville komme forbi før. Først, nu kan I se, at der er også våd asfalt herude. Og der er det måske nok en lille smule overkill at køre rundt med denne her sandindstilling, så skal vi ikke slå den fra. Den vej skal vi dreje. Nu er vi over en automatikindstilling, det vil sige, at den vælger selv drivlinen. Det er jo ikke en adaptiv undervogn, det er en, jeg vil ikke kalde det adaptiv affjedring, jeg slår røv drivline, men det er i hvert fald en drivline, som er elektronisk styret, det vil sige, at den tilpasser sig underlaget. Nu lader jeg den stå i automatik og også i firehjulstræk. Og det sidste vil jeg godt lige illustrere for jer. Bilen er nemlig temmelig hurtig. Se, nu træder jeg speederen i bund. Og man kan faktisk nå op på de 100 km i timen på under 10 sekunder. Så det er på den ene side altså en fin bil derude til terrænet. Den har det store moment, som også gør, at man kan trække en stor anhænger. Og så er den altså også hurtig og spændende at køre med. Og så læg mærke til, hvor lidt den siger. Nu prøver jeg at tie stille. En svag brumme har vi fra motoren. I øjeblikket er der selvfølgelig en lille smule vandsjask nede fra den fugtige asfalt op under vognen, op under, i forbindelse med dækken og deres berøring med underlaget. Men ellers hører man ikke meget til det. Og herude på landevejen, netop fordi den ikke krænger særlig meget, står den meget godt fast. Er den så for fast at køre med her med de store hjul? Overhovedet ikke. Den er også ret komfortabel.